her vores multiplayer-server. Og det var den, som vi også viste i går. Nu er vi bare blevet meget bedre. Et andet hus og sådan noget har vi lavet. Ja. Her har vi nogle af vores ting. Vi mistede dem, fordi at vi døde. Ja. Men så har vi så fået nogle andre ting. Her skal vi have noget mad. Prøv at vise det udenfor i kister. Ja. Vi har lavet. Jeg har lige lavet sådan en smart jern der. Vi er i gang med at lave et hus hertil. Ja. Prøv lige at gå om på den anden side først. Se, nu kan man ikke åbne kisterne. Nu prøver vi lige at åbne kisterne. Niks. Ingenting. Det kan man ikke. Kan man ikke. Så når man gør sådan her. Det kan man. Prøv at gå om på den anden side og vise, hvad det er. Det er, når vi for eksempel gør sådan her. Det er svært at se begge ting. Sådan der, så skubber den simpelthen ud. Ja, sådan der kommer et stykke sten her, som man ikke kan åbne den. Så når man gør sådan her, så er det der stykke sten væk. Ja. Så skal man gøre sådan der. Det er meget smart. Se, man skal bruge sådan nogle ting om bagpå og sådan noget. Det kan være, at vi laver en video med, hvordan man gør det på et tidspunkt. Ja. Så vi bygger lidt videre på huset. Ja, vi har bare ikke noget mursten. Nej. Men Det må vi få lavet. ja. Så det var bare lige en lille video. Hej hej.